Der er rigtig mange, der synes, det er besværligt med stauder, fordi de skal klippes ned om foråret. Men det behøver ikke at være så besværligt at klippe dem, hvis man bare kommer tidligt i gang. Her i februar, der er der ikke kommet ret meget op af jorden endnu, så kan man faktisk klippe det med hækkeklipper i stedet for at bruge langsommelige metoder, som at bruge en rosensaks. Og så er det bare at køre det henover, helt ned til jorden. Så kan rive sammen lidt. Og så er det gjort på ingen tid. Så kan det godt være, at der er et par grene, der ikke er kommet med. Vi skal have en gang mere. Så er de klar til sommeren.